Hey! Hjælp! Hvad er det, du gør? Har du set nogle løver? Ja, der er masser, de er alle vejen. Er det rigtigt? Ja, først så tunet måsen, så jeg kan komme forbi. Victor sagde, at der ikke var løver i byen, så jeg skulle ikke være bange. Hvad sagde du? Hvor er han, den bedte lort? Ikke nogen steder, for jeg må ikke sige noget. Hør her. Enten så siger du, hvor Victor er, eller også skal du overnære dit løvebur med en bøf i næbet! Ole Lund Kirkegaards Orla Frøsnapper Vinterferien 2011.